kan få superkræfter ind i Fortnite. Og i den her video skal vi prøve at se, hvor OP de er. Inden vi dog lige starter, så hvis du altså selv spiller Fortnite, så må du meget gerne lige hoppe ind i itemshoppen og skrive Judex som supporter creator code. Den står lige her på skærmen, den er lige ved landevejen, og så støtter man altså mig sindssygt meget, så skynd dig lige at gøre det. Derudover vil jeg også sige, at jeg har udgivet min egen Fortnite maps, og sådan her joiner I. I skal trykke op i det venstre hjørne på søgeikonet, så skal I søge på Judex. Ja, og så popper alle mine maps op. Kom endelig ind og spil med. Jeg sidder inde i de her maps hver eneste dag, og I kan spille med mig, hvis I har lyst til det. Det vil jeg bare lige sige, lad os så komme i gang med den her Fortnite-video. Vi bliver lige nu jagtet af aliens, som I kan se. Og hvis jeg hopper herover til Claim House, så kan vi alt muligt, hvis nok. Sådan der. Ja, ATM Free 1 GPS. Okay, det her det er i hvert fald, hvor man kan få superkræfter ind i Fortnite. Så, jeg blev ramt af alt muligt. Hold nu op. Okay, jamen, lad os lige prøve at se, hvad vi kan gøre her. Sådan får vi penge. Okay, music on and off. Ja, det er godt nok mega højt, sådan der. Det var helt rart, det der. Okay, så vi skal altså blive superhelte inde i Fortnite. Og jeg tænker, at vi kan købe nogle walls, sådan der. Vi er i hvert fald i gang med at upgrade alt muligt. Er det der mig lige nu? Hvorfor skal de der skyde efter mig? Det er mega irriterende. Score 28. Okay, jeg ser mega sej ud her. Det gør jeg virkelig. Men ja, vi skal altså blive superhelte, så man kan ikke være en superhelt uden penge. Det ved alle jo, selvfølgelig. Jeg tænker, vi opgraderer vores loadout, for lige nu har vi bare en pistol og... loadout shop? Wow, hej. Jamen, ja, goddag. Okay, den er gratis. Den vil vi gerne have. Den kan I så ikke se, hvad er, men det er... det er et loadout, vi har fået hernede i højre hjørne. Okay, nice. Og hvad kan jeg ellers købe? Hej. Nice. Okay, så man kan købe alle de her forskellige ting. Den der, den ser rimelig crazy ud. Men close loadout, selector, 37 guld. If UI breaks, respawn through menu. Det forstår jeg ikke. Nå, jeg kan bare lukke den sådan der. Okay, jeg ved ikke, hvorfor det koster noget. Det er bare, hvor mange penge vi har. Okay, men der er så også en sniper derinde bagved. Kan jeg tage den, eller hvad? Hvordan? Nej, den kan jeg nok ikke tage, eller hvad? Nej, I don't know. Men vi kan købe en masse nye ting. Jeg tænker dog, at vi skal prøve at køre lidt ud. Fordi at hvis jeg skal have nogle superkræfter ind i Fortnite, så skal vi altså lige over og nakke nogle aliens. Kan jeg køre de her aliens ned egentlig? Væk med dig. Super duper. Ja, ned med jer. Sådan der. Jeg kan simpelthen bare køre dem ned, eller hvad? Kan jeg også skyde dem her? Sådan der. Ja, I må gerne lige dø her. Jeg tjener penge der at skyde dem her. Nej. Du må gerne lige gå væk. Sådan der. Nice. Skal jeg reload? Jeg har godt nok uendeligt skud, ikke? Sådan der. Okay, den er altså også super, super god. Jeg tænker bare lige, at vi skyder en masse af dem her. Vi skal lige have en masse penge. Det er vist også noget med, at man kan tjene penge ved at smadre dem her. Kan jeg ikke det? Jo, sådan tjener jeg også penge. Okay, så jeg kan hakke den her og tjene penge. Nice. Jeg dør lige om lidt, så det er ikke så godt. Jeg tror lige, vi skal hjem igen. Join boss fight. Det bliver ikke lige nu. Lad du bare med at skyde mig. Jeg er inde i mit hus næsten. Okay, nå. I hvert fald, vi skal altså have nogle superkræfter. Hvordan får vi lige de her superkræfter her? Det er et rigtig godt spørgsmål. Utilities. Hvad vil jeg gerne købe? Table. Hvorfor skal jeg købe? Okay, hat store. Nej, styling. Nej, server. Eller 15 max HP for 2.000. Det er ikke penge, tager jeg. Nej, det har jeg overhovedet ikke. Det har måske nu. Nej, det har jeg heller ikke. Nå, server kan vi i hvert fald godt købe. Det kan være, det gør et eller andet. Plus 4 GPS. Det er jo nok sådan, at man tjener penge hurtigere. Så det kan vi næsten lige så godt købe. Den der køber vi også. Hatstore. Vi har bare købt det hele. Event price. Kan jeg vinde ting her? Not enough spins. Hvordan får jeg spins? Play events. Okay. AFK dance. Earn money by dancing. Okay. Hvordan tjener man penge? Jeg tjener decideret bare penge lige nu. Okay, det er rimelig sindssygt. Jeg kan også købe en elevator og alt muligt. Det her det er et meget forvirrende game mode indtil videre, men altså, der sker sindssygt meget. Det handler bare lige om at finde ud af, hvad vi gerne vil. Så den første ting, vi kan gøre, det er altså at vælge farven på vores hus. Rainbow måske? Finished? Ja, jeg ved ikke, om det blev regnbuefarvet, men det kunne jeg vælge, men jeg synes ikke, det ser regnbuefarvet ud. Er det det? Nej, overhovedet ikke. Alright. Det næste, vi kan købe, det er rock floor, og jeg går ud fra, at det er, ja, næste etage. Alright, nice. Samtidig har jeg altså også set, at der er nogle forskellige ting herinde i spawn, og jeg ved ikke helt præcis, hvad det går ud på. Nej, nu er der de der aliens selvfølgelig. Okay, det er super irriterende, at de lige skal være der. Men jeg kan, okay, det der, det er bare end the outfit, progress saved. Ja, vi skal bare lige se alt, hvad der ligesom like og favorite, ellers tak ikke lige nu, progress saved. Okay, så der sker ikke noget inde i spawn. Alright, jeg kan upgrade mit max HP. Det vil jeg faktisk super gerne sådan der. Så nu har jeg 115 liv nede i bunden. Alright, det der er meget nice. House barrier, disabled barrier. Jamen, havde jeg barrier før, eller hvad? Det synes jeg da ikke, jeg havde. Hvad så, hvis jeg enabler barrier? Det forstår jeg ikke helt. Hov, det kan jeg ikke nu. Enable barrier. Okay, så nu er jeg enablet et eller andet barrier. Der har jo ikke været noget barrier før overhovedet. Hvordan i alverden... Nå, jamen fair nok, den virker ikke, I guess. Nu tager vi altså op til næste etage. Det er altså Earth-etagen, som vi kommer op på. Sådan der. Alright, jeg kan købe nogle vinduer. Det vil vi gerne.
Nice, det blev gul. Okay. Så kan jeg købe alt muligt her. Men indtil videre har jeg ikke rigtig oplevet nogen superkræfter. Så jeg synes, det er lidt, lidt skam, det her map indtil videre. Men altså, det kan være, det kommer. Jeg håber på, at der kommer nogle superkræfter meget snart. Fordi at ellers så hopper jeg da meget hurtigt ud af det her map igen. Har jeg lige købt en kæmpe bæridder? Eller hvad er det her for noget? Altså, det ligner en bæridder, det her. Det er jo ikke lige det, jeg ville købe for $2,000. Øv altså. Jeg kan se, at den næste event står nede i bunden til at være om 1 minut og 40 sekunder. Det lyder faktisk ret spændende. Jeg tror efterhånden, jeg er rimelig godt rustet til at nakke en boss. Så det kunne godt være, at vi skulle prøve det lige om lidt. Nej, vent, jeg døde. Okay, det er ikke så godt. Jeg håber lidt, at jeg respawner uden at miste alt muligt mærkeligt. Okay, jeg tror bare, jeg respawner med 100 HP. Eller fuld HP. Okay, nice nok. Jeg tænker, at det der event der, det er altså 30 sekunder. Jeg tænker bare lige, vi prøver det af. Men inden vi lige starter, så køber jeg lige det her table. Jeg køber nogle rocks igen. Okay, det er simpelthen bare... Det er simpelthen... Oh, fight against the invasion. Okay, det starter nu. Jamen, lad os prøve det. Altså, lad os prøve... Jeg har virkelig dårlige våben og så videre, men lad os prøve at se, hvad der her det går ud på. Det starter altså om 6 sekunder. Og så er vi altså i gang. Okay, så der er en masse aliens her, der bare spawner. Og de har altså superkræfter, de her aliens, eller hvad? Oh my god, skal jeg nok alle dem her? Jeg kommer så meget til at dø, jo. Jeg kommer her meget til at dø. Okay, jamen, de skal alle sammen dø her. De skal alle sammen dø. Og det er ellers sikkert med, at det er mig, der dør. Nej, men jeg døde! Nej. Hvordan døde jeg lige? Jeg havde sindssygt meget liv, jo. Ej. Oh, men jeg spawner bare igen. Okay, fair nok. Hvor længe kan jeg blive ved med det her? Det er et rigtig godt spørgsmål. You survived 4,2000 fik jeg. Okay, men det var ikke en boss. Fik jeg noget? Jeg har fået spins. Ah, okay, nice. Jamen, ja, altså videre har jeg ikke haft nogen superkræfter, så stadigvæk lidt skam, men altså, det kan være, vi får noget sindssygt godt lige nu. 3,5. Hov, hvad gør det? Det forstår jeg ikke helt. 3,5 event price. Jamen, nå, så fordobler jeg min price fra det event, jeg lige har spillet. Og så fik jeg 4.900 mere. Okay, det er bare overhovedet ikke... ja, no, whatever. Jeg ved ikke, om den kan regne, eller hvad jeg fik. Men jeg fik 4,2, ikke? Og så giver den 4, nå. Whatever. I hvert fald, vi kan komme op og opgradere en masse nye ting. Så jeg tænker bare, at vi køber en masse af alt det her, som vi kan købe. Superpowers. Jeg har fået superkræfter! Yes! Okay, by region, det vil jeg gerne have. Ja, sådan der. Hvad så? Region, health. Okay, nice. Jeg kan region og ground slam. Det koster 15 millioner. Men den koster kun 1000, gjorde det ikke? Equip. Hvordan equipper jeg den? Jamen, det her... Nå, jeg kan kun vælge en. Hvad koster den her? 500.000. Okay, er der også nogen herovre på den anden side? Nej, der er ikke. Chair. Alien. Wow, okay. 21.000. Det kommer ikke til at være lige nu. 3.000. 2.000. Jeg aner ikke, hvad jeg køber af noget af det her lige nu, men sådan der. Ja, jeg tænkte bare, vi skulle bare have en masse, ikke? Okay, så den her, den kommer altså til at koste 15 millioner guld. Det er ground slam. Eller vi kan få tornado, som koster 500.000. Jeg glæder mig til tornado, fordi de andre, dem... det er det ikke at være. Men altså, den her, den har vi allerede nu ikke. Regen, det er fint. Det går godt nok langsomt, hvis den er gået i gang med regen, vil jeg bare lige sige. Men det er fair nok. Og ground slam, den kommer vi nok ikke til at have i et stykke tid. I hvert fald, det er da mega fedt, at vi endelig har nogle superkræfter. Ikke fordi det er det vildeste superkræfter endnu. Det kan være, at det kommer og bliver sådan endnu vildere på sigt. Men nu må vi lige starte med alt det her. Hvad er det her? Hov. Alien? Det er ikke råd til, eller hvad? Og den koster 21.000. Ah. Vi kan faktisk godt købe det her nye loadout. Sådan der. Så nu har vi grønne items og lidt bedre healing, hvilket er super nice. Ja, fedt nok. Lad os prøve at bruge det her i fight. Join parkour? Vent lige lidt. Er der så en parkourbane, som er et event lige nu? Det tror jeg faktisk, der er. Okay, den her parkourbane, den starter altså om 6 sekunder nu. Oh my god. Okay, jamen super duper. Jeg har altså også tjent en masse penge nu, så lad os prøve at se, hvor hurtigt vi lige kan klare den her parkourbane. Super nice, at der lige er sådan en her faktisk. Det er faktisk rimelig cool. Jeg glæder mig faktisk også til at prøve den der boss ind. Det var lidt ærgerligt at sige nej til bossen i starten. Men det er også bare fordi, jeg tænkte, det ville være alt for stærkt til, at jeg kunne prøve en bossfight allerede. Men det kunne vi jo nok godt have gjort i hvert fald. Så det var lidt dumt. Men i hvert fald, vi er midt i en parkour lige nu. Jeg håber bare, at I ikke falder ned. Det vil være rigtig nederen. Så ja, hvor langt er der egentlig i den her parkour her? Oh my god, okay. Jamen, vi skal simpelthen bare op til toppen her. Det føles lidt som det der only up map. Det er faktisk rimelig cool det her. Og kan jeg sprinte evigt? Det tror jeg kan. Ja, det er nice. Okay, perfekt det her jo. Jeg ved ikke, om der er tid på. Er der det nogen steder på skærmen? Jeg synes ikke, jeg kan spotte en timer, så det er nok bare at komme i mål og ikke komme hurtigt i mål, gør ud fra. Så vi skal altså lige hurtigt op til toppen af det her parkour-map. Det er faktisk cool, at der er sådan et parkour-map. Det skete ikke. Oh my god, okay. Ja, vi prøver bare igen. Ret heldigt, der ikke er en timer. Det må man virkelig sige. Alright, vi er oppe ved islaget. Nu ser det ud til. Det er rimelig nice. Vi begynder at nærme os en slutning, håber jeg. Eller hvad, gør vi det? Jo, vi er der næsten. Okay, super duper. Lad os prøve at se, hvad der sker oppe ved slutningen. Da-da-da-da-dum. Og vi er der om 3, 2, 1, go. Hvad tjente vi? Der var en timer. 50k. Okay, det er faktisk fint nok, vi tjente 50k. Fik jeg noget her?
Jeg har to spins. Okay, det står over her i hjørnet. Alright, lad os håbe på, at vi får noget, noget godt. Jeg håber faktisk på XP. Battle Pass XP. Det er nice. Hvad fik jeg? Hvor meget? Jeg fik lige 41.000. Damn! Okay, det kunne I så overhovedet ikke se på grund af mit webcam, men jeg fik sindssygt meget. Og hvad giver det andet spin? Please give det noget godt. 25.000. Okay, så 2,5 gange. Det giver stadigvæk ikke nogen mening med deres gangede system, fordi jeg fik 50.000 for at finish den, så hvis jeg skulle have 25.000, så skulle der stået 0,5. Men det er fair nok, det er fair nok. Altså, I'll take it. Vi har masser af penge nu, så det er super fedt. Og vi kan også klemme den der. Så jeg tror, det jeg gør lige først, ikke, det er, at jeg lige upgrader mit loadout til 100.000, fordi det vil jeg gerne. Altså, så har jeg sindssygt gode våben, ikke? Altså, ja, det er crazy godt det her. Og nu kan vi altså vinde stort set alt. Vi er kommet op til den næste etage, og tingene heroppe er lidt dyre, men vi har til gengæld også ja, mange penge, så det begynder lidt at blive godt. Hvad er det her? Hvad er det? Er det nå, det er ikke nogen superpowers. Er der? Okay, item capsule. Jamen, lad os bare købe det. Altså, sådan der. Ja, fordi jo flere af dem her, vi køber, jo flere penge tjener vi i sekundet nede ved den der anden en hernede i lobbyen. Så nu prøver vi lige at hoppe ned til lobbyen for at se. Jeg har trykket. Hallo? Kan jeg få lov til at... Ja, sådan der, jeg er nede i lobbyen. Super. Hvis jeg løber herover, så jo hurtigere penge får vi sådan med den her balance, og jo mere tjener vi per monster, vi nakker. Alt sådan noget der. Så det er godt at købe ting, selvom det er fuldstændig random, vi ikke skal bruge det. Vi har nu 109.000. Jeg tænker, vi hopper lige ovenpå, og så lige upgrader nogle flere ting. Det begynder at blive sådan okay med de her ting, som vi har. Altså, vi har ret mange penge nu, som vi kan bruge, og vi kan købe det der, og vi kan købe masser af ting her. Det er mega godt, det her. Sådan der, og kitchen. Hvad, kan jeg bruge noget af det her til noget som helst, eller er det bare sådan til pynt? Det kunne godt være fedt at købe nogle ting, som jeg rent faktisk... Superpowers, ja tak. Hvad for nogle superpowers kan vi få heroppe? Vi kan få heal. Koster 10.000, det har vi ikke penge til. Men det vil jeg gerne have. Heal, den er faktisk nice. Og hvad er det her? 30 millioner for rewind. Og lightning koster 1 million. Okay, vi skal i hvert fald spare lidt flere penge op. Vi skal lige prøve nogle af de her nye superkræfter. Venner, vi er kommet ind i en bossfight nu. Og jeg glæder mig til at se, hvordan den her boss den ser ud. Vi har ikke nogen superpowers endnu ud over region, som I kan se lige under webcam. Men ja, lad os prøve at se, om vi kan klare en boss. Hvordan ser den ud? Boss spawn. Oh my god. Okay. Ah! Hvorfor løber den så hurtigt? Nej. Okay, den er virkelig klam. Hold nu op, man tjener meget på det her. 10.000 tjener lige der. Okay. Ja, hvor mange liv har den? Hvor står der en liv på den? Har den nogen liv nogen steder? Okay, nice. Prøv lige at lade mig være, tak. Måske vi prøver at bruge den her. Den er ret OP. Sådan der. Bum, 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 bum. Ah! Øj, hvor er den klam. Hvorfor skal den se så klam ud? Oh my god. Jeg ved ikke engang, hvor mange liv den har, men jeg vil bare... Ah! Hjælp. Okay, hvorfor er den så ækel, den her? Den er virkelig ulækker. Okay, nej, lad nu være. Den ser virkelig klam ud, jo. Den ser virkelig ulækker ud. Okay, ja, nice. Sådan der, så begynder den at slå der. Okay, sådan der, vi sprayer lige her. Vi skal altså lige have den nakket. Hold nu op, den tæller mange penge her. Den tæller sindssygt mange penge, som vi tjener på det. Men ja, lad os prøve at se. Vi bliver ved med at nakke den. Vi hopper lige til siden her. Sådan der, nu kommer den løbende, gør den ikke det? Jeg synes, jeg er begyndt at lære dens mønstre en lille smule at kende. Det jeg synes. Skal den ikke komme løbende snart? Eller er den gået i hak? Hallo? Undskyld mig. Er du gået i hak, eller hvad? Det var meget damage, jeg gjorde på den. Okay, jamen der var nok bare en timer, så jeg tror ikke, den kunne dø. I don't know. Men vi tjener en masse penge på det, og vi har fået 4 spins. Jeg håber lidt på sådan noget 6 gange, eller sådan noget. Det kunne være rimelig crazy. 2,5. Lad os prøve at se. 6 gange. Ej, 1,5 gange. Okay. Vi håber lige på den sidste. Den er god. Det blev XP. Det er fint nok. Jeg vil gerne have XP'en. Det vil jeg rigtig gerne. Så kan vi vist købe nogle af de superpowers, der er her. Eller i hvert fald en af dem. Lad os prøve at se. Heal koster 10.000. Aner ikke, hvad det gør. Heal to full health with the remote. Så vi bruger den her til bare heal. Kan vi gøre det uendelig gang, eller hvad? Det er virkelig OP. Okay, så vi kan simpelthen bare heal. Vi kan lade være med at dø. Det er virkelig nice. Sådan der. Der plantede lige tager hun i, hvor jeg stod. Okay, køber bare en masse af det her balcony og alt muligt. Køber bare det hele kitchen. 18.000. Jeg håber lidt på, at vi snart kan komme op på næste etage. Er det nu? Måske? Ja, lava floor for 50.000. Vi har lige præcis råd til det. Så får vi en etage mere. Nice. Okay, jeg tror, vi skal lige ned og tjene nogle penge over ved... over ved de der aliens der. Så dem smutter vi lige over til og tjener nogle penge ved. Okay, jeg har fundet ud af noget genialt. Jeg kan bare one-pump de her sten her med den her shotgun. Og det er sådan ret OP. Og ja, det tjener man ret meget på. Så okay, man tjener mere på de her aliens her. Ja, super. Vi tjener meget mere på de her aliens. Lad os bare nakke aliens i stedet for. Okay, nevermind. Den her power, den kan ikke bruges særlig tit. Sådan der. Nu kan jeg bruge den. Okay, der står power not ready sådan rigtig meget. Men ja, fair nok. Fight against the invasion. Okay, så vi skal nakke den her invasion af
aliens igen. Super duper. Jeg overlevede, jeg fik 63.000 stoler. Det var ikke særlig meget faktisk. Jeg har fået 4 spins. Det var faktisk ikke så meget tjent på den der. Jeg synes, jeg tjener mere på bossfighten og på parkouren. Men lad os håbe på, at de her spins, de giver noget godt. Nu må vi prøve at se 3,5. Det var faktisk godt. Lad os prøve at se næste. Vi fik XP. Ja tak. 2,5. Og 6 gange igen. Vi har sindssygt mange penge lige nu. Og hvad giver den her? 120 only. Vi er næsten op på 1 million jo. Det skal op og bruges. Lava theme. Ja tak. Den tager vi gerne. Jeg tror bare, vi køber... det er så nice. Der er ikke nogen walls. Det her får vi nu. Sådan der. Jeg tror bare... Skal vi bare købe decideret alt, hvad vi ligesom nærmest kan få? Jo, det tror jeg, vi gør. Sådan der. Vi køber alt skåret. Vent. Vi skal over have de der superpowers. Okay, lad os bare se superpowersne heroppe. Hvad er det for nogen? Lifesteal. Får jeg liv for dem, jeg nakker, eller hvad? Damage to other players heals you. To other players. Fedt. Det var ikke det, jeg ville have, fordi der er ikke andre spillere ind i det her. Jeg spiller nemlig solo. Vi kan til gengæld prøve Tornado for 500.000 guld, så vi skal lige spare op til 500.000 guld. Så kan vi altså få Tornadoen, som er den første sådan rigtige power-up, som vi faktisk har prøvet, fordi de andre, det er bare sådan nogle standard nogen. Alright, vi er inde i parkourbanen igen, så den her gang prøver vi lige at klare det sindssygt hurtigt. Jeg er fart. Ka-chow! Okay, vi klarede den. Vi fik 105.000. Tja, det kunne da vel have været bedre, men altså, det går nok. Lad os prøve lige at spinne. 3,5 gange, og 3,5 gange igen. Okay, jamen vi er på 450.000, og med den her, så er vi faktisk op på 500.000, hvilket vil sige, at vi kan købe den der power-up, som jeg godt kunne tænke mig at prøve. Og så kan vi altså købe Tornadoen her til 500.000. Sådan der, vi har fået Tornado. Kaster Tornado with the remote. Hej med jer, vi kaster lige en Tornado. Oh. Okay, kan jeg kaste en til? Nej, okay. Wow, er det bare det? Er det synes bare det? Hvornår kan den være ready igen? Kan jeg kaste en Tornado, og sådan, så er det en, jeg nakker med den, eller hvad? Er det bare det? Power not ready? Nej, den er simpelthen ikke ready nu. Jamen, det kan jeg godt se. Åh, nej. Altså, er det seriøst bare det, som den her power-up gør? Ja, jeg kunne nakke en af de her aliens her med en Tornado. Wow, en dårlig power-up. Jeg tror lige... Kan jeg bruge den igen nu? Nej, power not ready. Fedt! Altså, nu kan jeg bruge den igen. Der kom den der lyd der. Okay, så hvis jeg kaster den lige der i midten, ikke? Okay, så jeg kan godt nakke flere, faktisk. Det kan godt være, at den er ret OP. Det kan være, at man skal sådan samle spiller. Jeg kan tænke ikke en kille, så jeg dør nu. Jeg dør ham op. Altså, vi falder alligevel tilbage til, hvor vi startede, hvis vi dør, ikke? Så, whatever. Sådan der. Væk med dig. Ja, alright. Jeg er ikke super fan af den her Tornado her. Den er faktisk super dårlig. Jeg vil faktisk hellere have, at jeg bare kan heal. Det er faktisk lidt mere OP. Inden her ved loadoutsene, så går den fra 50.000 til 100.000. Til 25 millioner. Jeg tror godt, man kan fornemme lidt, at det her map bare gerne vil have, at man lige spiller en halv time. Fordi at så giver det gode penge til mapmakeren. Og lige snart folk har spillet den en halv time, så er han faktisk fuldstændig bedøvende ligeglad med, om folk spiller helt til, at de tjener flere millioner. Det virker lidt som om, at spillet det bliver meget langsommere, lige så snart du først har passeret en halv time og har spillet det. Det var sjovt i starten, men nu, man tjener ikke særlig hurtigt penge. Og jeg kan næsten ikke rigtig købe noget mere, fordi det kræver bare, at man står FK, basically. Så jeg ved ikke helt, hvor langt vi kommer i det her game efterhånden. Jeg har sparet lidt mere op. Det har jeg lige brugt 5 minutter på, og jeg kunne købe to ting. To ting på 5 minutter. Ja, I kan godt begynde at høre lidt, hvor det her det bærer hen. Alright, der er en ny boss fight. Spørgsmålet er, om det er den samme boss som før, eller om det er en ny boss. Det kunne være ret sejt, hvis det er en ny boss, men jeg tvivler. Så nu må vi prøve at se, om vi kan nakke den her boss her, om det er en ny boss for det første, og om hvor meget vi ligesom får for den her boss her. Den samme boss. Okay, super fedt. Jamen, lad os prøve at nakke ham. Vi lavede mere damage. Vi tjener 231.000. Plus, vi har to spins, som gør, at vi kan tjene meget mere. Så lad os se, hvad vi får. Vi fik 73.000, og vi får XP. Alright, så vi er på 360.000. Altså, venner, jeg tror lidt... Ej, ved I hvad, vi skal lige spare op til den næste power-up. Jeg vil lige prøve en power-up mere, for det er faktisk derfor, at jeg joinede det her map. Det var for at prøve nogle power-ups, og jeg har kun prøvet en rigtig power-up. Altså, kom nu. Vi er mod invasionen igen, og det tager lige et par minutter, så lad os komme igennem det. Vi overlevede, vi tjener 63.000. Det er ikke særlig meget, synes jeg, i forhold til, at jeg lige brugte 2 minutter af mit liv på det der. Men ja, fair nok, fair nok. Lad os prøve at se, hvad vi kan få herfra, og... Vi fik XP. Det er fair nok. Det er faktisk det eneste, jeg sådan rigtig kan bruge til noget, hvis man lige ser sådan overordnet på det hele. Så det er jo godt nok. Og 2,5. Alright. Vi nærmer os den 1 million, sådan, så vi kan købe den næste power-up. Never mind. Jeg kiggede lige her, og vi har 1 million nu. Sådan der. Okay. Jamen, lad os prøve at købe den næste power-up. Så det, vi kan købe nu, det er altså Lightning. Og jeg håber inderligt, at det er det godt. Cast a lightning strike with the remote. Og jeg tror lidt det samme kaliber som Tornadoen, fordi at det er en lightning strike, og det er... Ja, der er cooldown, så lad os prøve at se, hvad den kan. Jeg er nu kørt ud til nogle aliens, så der er en alien lige der. Hej. Ja. Nej, okay. Jeg ved ikke helt. Altså, jeg kastede en lightning strike, og nu er det bare sådan, den døde hverken, og jeg har cooldown, og...
Oh my god, kan jeg sigte med den, eller hvad er det for noget? Nej, det kan jeg ikke engang. Nej, højre klik, det gør også bare, at jeg aktiverer den. Jeg gjorde det rigtigt, så jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke virker, men hold da op en power up, hva? Men vi prøver den simpelthen lige igen, så lad os prøve at se, hvad den gør. Og lightning strike, sådan der. Tak fordi du så med på den her video. Det har været fedt at prøve de her power-ups ind i Fortnite. Jeg håber, at vi smider en like alligevel. Vi gjorde, hvad vi kunne, men mappet det. Altså, det er fedt lavet og sådan noget, men hold nu op, mand. Ja, GG. Husk lige at bruge support og creator-koden Judix ind i item shop. Så støtter man mig sindssygt meget. Det må I meget gerne, og så ses vi altså igen i min næste video eller på næste livestream. Hej!